Velkommen til iværksættermessen her i Køge Kommune for alle 7. klasser. I får simpelthen noget med jer, som man næsten ikke kan få andre steder, nemlig evnen til at tænke nyt, til at udvikle sig selv, samarbejde stærkt med andre og også udvikle produkter. Allerførst vil jeg byde jer rigtig, rigtig hjertelig velkommen til vores iværksættermesse 2015 er Ellemann-skolen. Vi vil rigtig gerne se Asgaards skole, sports app, treasure hunt herop. Som nu har eleverne her, de har valgt at lave en restaurant med genbrugsmad.